Kronborg har været sygemeldt siden oktober, men i dag var han tilbage på sit faste arbejde i KF Kolding København. På grund af en diskusprolaps har Henrik Kronborg været sengeliggende i flere måneder. I hans fravær har Kolding været nødt til at hyre islandske Adam Christiansson, der fortsat skal være cheftræner, men nu med Henrik Kronborg ved sin side. Og nu står klubben pludselig med tre trænere resten af sæsonen. Henrik Kronborg er tilbage i midten, og KF har nu tre trænere på stribe. Jamen, det er rigtig dejligt. Jeg har været rigtig lang tid væk, desværre, så jeg har glædet mig rigtig meget. I oktober blev Kronborg sygemeldt med en diskusprolaps. Knap 6 måneder og 2 operationer senere er han nu tilbage. For hans skyld er det jo super godt, at han har fået det bedre. For klubben og holdet er det jo super godt at have hans fantastiske evner med, sammen med Arne og Bilal. Så det er rigtig godt. Nu er spørgsmålet så, om hele tre trænere er forvirrende for spillerne. Det kommer an på, om de skal sige noget hele tiden, men altså, jeg synes jo, der er sådan rimelig styr på det. Det virker ikke, som om der er nogen, der står og snakker i munden på hinanden. Allerede til kampen mod Sønderjyske onsdag aften skal Kronborg, Schumann og Christiansson afprøve fænomenet en træner-trio. Hvem er chefen? Jamen, det er mig og hvad det hedder, men vi har et godt team, vi snakker godt sammen, og jeg har et godt samarbejde alle tre. Arne, han er den, som fører ordene, hver vi spiller kamp, og så supplerer jeg med de ting, som jeg kan.